Velkommen til vores forestilling. Jeg er Lukas. Og jeg er Sigurd. Og det samme er vi skumpanelerne. Jeg har lige lyst til det. Cool. Vent der. Det smagte lækkert. Håber, du nyder forestillingen. Jeg vil også gerne have en. Håber. Wow. Du har gerne fået en flot sixpack. Jo, mange tak. Du ligner da også en, der har tabt mindst 80 kilo. Tak. En lækker sixpack, du har fået. Jamen selvfølgelig da. Du ligner da også en, der har tabt mindst 90 kilo. Den her kommer. Det ved jeg.